bemalede indgangsservice i pap. Og det spiller selvfølgelig bold op af de her museets vitrineskaber og deres samling af porcelan og fajance. Og ud fra ordet tallerkener har jeg lavet de her lærer på tallerkener, bemalet de her lærer på tallerkener. Og det afslører allerede lidt om min baggrund som avistegner, hvor man jo altid er på jagt efter den her metafor i teksten, så man kan illustrere en pointe i en anden given avistekst med en tegning, og så lige negle den fast der. Men jeg har bevidst misforstået det, og i stedet for at det er den her centralafrikanske stamme, som bruger de her lærerskiver i underlæben, så er det de her næger på tallerkener. Og hele projektet handler om det her fænomen, som hedder blackface, som refererer til noget teater- og filmsminke, som man brugte helt op til 60'erne, hvis når en hvid mand skulle spille sort i en film eller i et teaterstykke. Og det stoppede faktisk sådan først for alvor, eller frem til meget nede i 60'erne, hvor de amerikanske civil rights bevægelser var i fuld gang. Men jeg har ligesom to afdelinger her. Den ene er sådan den danske reference, eller den bedste danske reference efter min mening, som er Karl Stegger i filmen Styrmand Karlsen. Sådan et dansk lystspil fra 58, hvor han spiller nærebetjent og menneskeæder. Og der er de her folk, som skal ned til Guldkysten, hvor han er. Og der er også scener, hvor Dirk Passer og Ove Sprogø for eksempel er med, fordi de er skibskokke, debutsfolk på det her skib, der sejler derned. Og her i 58, der bliver han virkelig, den sorte mand, virkelig fremstillet fuldstændig bramfrit som en person, som er helt pjattet med alt, hvad der glimter. Han er kun mere pjattet med sprut, end med ting, der glimter. Og de har sådan en fantastisk scene, hvor de spiller billard på et tidspunkt med ham. Sådan et bambusbillardbord. Og med vilje taber, fordi de ved, at hvis de ikke taber, så bliver de spist, hvilket er også ret fantastisk. Så på væggen, hvis man er i tvivl, der er så også sådan en i filmen, sådan et bambusskilt, hvor der står, remember, don't eat your brother.